Ja, det første, der slår mig, det er, at det her, det er jo ikke bare en family truckster. Det er jo nærmest et monster, vi har med at gøre her. Ikke? Det er jo en koloenorm bil. Det er jamen den vil bare frem. Og det betyder jo også, at man skal være lidt af et mandfolk for at kunne køre sådan en her, for den er ikke helt nem, bare sådan at betjene. Alene det at skulle parallelparkere sådan et monster her vil nok tage et par timer at lære, hvis man ikke er vant til det. Fylder man benene op med børn og koner og alt hvad der er, og så kører man til sommerhus sydpå eller nordpå, og hvis det er, så tager man til Norge, hvis man har lyst, om man når sit mål på 20 sekunder. Jeg sidder og tænker på, at det slår mig jo meget, at det er egentlig også fuldstændig ligegyldigt, om den her den er vasket eller ej. Fordi de andre får kun lov at se støvet, når man kører forbi. Nu er det jo så sådan, at jeg har lavet mig fortælle, at den her den faktisk er fyldt med Red Bulls. Og det gør mig sådan en lille smule nervøs for at sende mine børn ud og cykle, fordi så er det her bare ikke et køretøj, så er det også et våben. Ikke? Og det vil sige, at denne her bil, den kan måske få lidt at sige i statistikkerne. Og så er det jo heller ikke en hvilken som helst bil, den er jo amerikansk, den her. Det er jo ikke en, altså, Ford er også amerikansk, men det her, det er ærkeprærievogn. Det er simpelthen en Dodge Caravan, og så hedder den Grand, hvis der er nogen, der er i tvivl. Det første, jeg tænkte på, det var en ældre dame, men på den anden side, så ved jeg jo godt, at når jeg kigger lidt nærmere på dem, så må det være en herre. Og det her, det er fuldstændig ligegyldigt. Det kunne have været hvad som helst i virkeligheden. Det her, det er bare et stykke køretøj, der skal få dig fra A til B. Og så alligevel ikke helt, for læg mærke til, at det er jo en Twingo, en Renault, og så har man også en lille smule franskofile følelser ind over her. Ikke? Det er ikke en Skoda, det er ikke en lille japaner. Det her, det er en franskmand, og så er den øko. Så man har tænkt lidt over det, men det er transportmiddel. Intet andet. Altså noget af det, der slår mig også, når jeg kigger ind i den, det er jo faktisk, at førersædet er rykket helt tilbage, så det er jo ikke det, der afslører, at det ikke er en kvinde, der har den her bil. Og så sidder der faktisk også et børnesæde i. Så udover at være meget økologisk fikseret, jamen, så er det faktisk også noget, der hjælper familien i hverdagen. Ja, altså der er jo to muligheder, så vidt jeg kan se det. Den første, jeg tænker på, det er en lidt yngre fyr, som er en lille smule mere glad for mænd, end han er for kvinder. Og så på den anden side, så tænker jeg, nej, han vil så ikke købe en cabriolet helt på samme måde. Den er lidt rap. Jeg tror, det er en ældre herre, som har valgt det her og betale lidt ekstra for det første for at få en med kalesje. Det er forholdsvis dyrt, når man tænker på, at man skal forsikre den. Og samtidig så er det jo, at man gider betale det ekstra for at tage til Hornbæk 3 dage om året og købe is. Og så skal man jo helst have en yngre model ved siden af sig på sædet, og ikke en på egen alder, som så i øvrigt taber den bløde hat. Det er nedtur. Altså noget af det, der slår mig, det er jo faktisk også, at den er rigtig fin. Den er jo vokset og vasket, og hvis jeg ikke tager fejl, så får den også en lille fræk undervognsbehandling sådan en gang imellem.